Godmorgen, mig og Bertram, vi har ligget telt herinde på Ven. Yes, så er vi stået op. Og i dag, der skal vi simpelthen rundt på Ven og undersøge og cykle og have det sjovt. Og er det spændende på Ven, far? Det er rigtig spændende, og jeg bliver nødt til at sige, at I kan glæde jer til. Jeg laver simpelthen nogle afsnit med Albert som lille. Så jeg håber, at du vil følge med i den her vlog, fordi det bliver spændende, og vi skal snakke med mennesker og svenskere og alt muligt. Ikke, mor? Jo. Nu skal vi ud og cykle, fordi at vi skal cykle Ven rundt. Jeg skal lige op til Bær. Birdie, hvad så? Kæft, hvor er det smukt, mand. Hvad er det der? Det er sgu da lamaer, Bær. Hvad siger du? Jeg siger, det er din familie. Hjælp mig til. Hold nu kæft, Bær. Prøv lige at kigge på dit hår og deres hår. Jeg ved ikke, er jeg en lama? Haha, jeg er en lama. Gud, hvad fanden er jeg, Ejbær? Jeg skal videre, kom. Det er satans hårdt. Hej, hej. Vi skal bare finde mor og far. Jeg er simpelthen lige blevet væk fra Bær. Han cyklede for stærkt dernedad. Det er fordi, vi skulle mødes med mor og far heroppe ved en kirke, men nej, var du her, Bær? Jeg lige filmede, at jeg blev væk fra dig. Så er der kiks. Ja, hvor kan ikke lide sådan kiks. Laver du, Albert? Hvad laver du? Jeg er så træt, Bær. Jamen, vi skal videre, Albert. Og jeg kører bare uden dig, vi ses. Ja. Albert, han bliver også lidt fra. Er det ikke ordentligt med dig? Det er meget fint. Nu kører vi ned og får noget spørgsmål. Så kom. Nej, vi skal ind og se kirken. Åh, oh, kirken. Jeg er sulten, mor. Ja, vi tager den. Jeg er sådan lidt til at kirken ind i. Albert. Hvad? Du må ikke gå ind med bare mave, Albert. Det er der ikke nogen, der siger. Albert. Albert. Hvorfor? Det skal man. Vil du ikke give mig ret? Nu, nu, ikke. Tag en trøj på. Hvad med nudister? De må ikke være hernede. Jesus havde da også bare mave. Ja. Nu kan du se, mor. Nu er du godt til trøjen af igen, Albert. Yes, mand. Endelig. Kom så. Okay, man har bare mave på, ikke? Bær, skal vi gå over og klappe de hest? Kom. Ja, det tør jeg. Kom nu, Bær. Det tør jeg. Man kan sagtens klappe en heste. Må man godt tage selfie med hesten? Ja. Okay. Godt være, den tror jeg... Det kan være, den lige pludselig passer med mig, fordi den også tror, jeg er en hest, fordi jeg er jo stor. Ej, hvor er du klar med en hest. Er den sød? Den er så sød. Det er bare video. Ej, de er søde. Så er der hest. Kan du finde vej, eller hvad det er? Det er jeg finde. Mange tak. Okay, hvor skal du hen af? Det er jeg sikkert på. Det er hende her, hun finder vej. Hej. Hvor skal du hen? Du skal hjem til mig, er det rigtigt? Nej, det skal jeg okay. I hvert fald ikke. God dag. Tag ham. Det vi siger, far. Vi tager far. Vi mødte jo hende der damefar, og hun ville simpelthen ikke med hjem. Hvorfor tror du? Jamen, det var fordi, du havde for meget skæg, og... Ej, det er dit nye hår, Albert. Ej, Bær, er det grimt, Bær. Bær, kan du ikke lide mit nye hår? Du er stadig en lama. Så er vi der. Yes. Så bliver der bare penetreret fisk her. Fiske, fiske. Det her om alle folk står og kigger, fordi der bliver lavet fisk. Ja. Jeg er YouTube-kongen. Det er YouTube-kongen Daddy Dyrlund. Hej, hej. Hygger I på Ven? Hej. Ja, vi ligger på Ven. Ja, I ligger lige hernede? Nej, vi ligger på den. I ligger der. Ha' en god ferie. Kommer det i fjerneren? Det er på YouTube. Forbjudt at bade. Det er forbudt at bade. Det gør I ikke, vel? Ja. I lover, I bader, ikke? Hvordan man siger det? Forbudt? Forbjudt at bade. Forbjudt at bade. Kæft for det nice, så lærer jeg også svensk over. Kæft for det nice. Kan I sige, det er nice? Det er nice. Det er nice. Tak for det, mand. Hvad siger du, far? Kanelbuller. Hvad er det? Det er kanelboller. Rød kugle. Hvad er det, du laver, far? Det vil ikke. Det er meget sjovt med dine. Kom her. Far, han vil bare gerne lukke de der drenge ind, så vi kan prøve en tur i deres båd, men altså det... Jeg tror altså ikke, de gider komme ind, far. Far, du får ikke lov til at komme i båden. Det gør du ikke. Bare sådan en børnelokker. Hej. Shout out til Isak Madsen. Jeg ved, du ser nu. Det er Isak. Hvad far? Far, han vil også gerne møde fans. Det er den første fan, vi har mødt. Det er faktisk tillykke. Hvad hedder du? Anton. Det er Anton. Så har far mødt fans. Ja. Vi har cyklet noget tid nu, og far han er simpelthen blevet væk, altså vi ved ikke. Far han er sådan en, der bare forsvinder. Tit. Hvad laver du, far? Hvad laver du, far? Sådan der, nu er vi der. Far, hvad lavede du derinde? Jeg skulle simpelthen ikke finde noget. Jeg havde tabt noget derinde. Okay. Men nu skal vi bare cykle videre. Far han er crazy. Det er røv og nøgler at være på ferie. Ja, det er ret hårdt at være på ferie.
Nej, mor sagde højre. Bær højre. Vi er lige stoppet i 2 sekunder. Abbot? Yes. Hvad er det der? Hvad er det der? Det er sgu da høns, mand. Kom, far, kom. Du skal med til hønsene. Et til høns, kom. Kom. Den hopper hos en gang. Prøv at kigge, hvor mange høns der er. Er du sikker, hvor du tør det der, Abbot? De er bange for mig. Vi er altså bare gået ind på en eller anden gård, og der er jo 100% nogen, der ejer den. Far, din pivskide, hvorfor gik du ikke med? Jeg er bange for høns. Ej. Jeg nok har det der med høns. Det ja. Taler vi om en anden dag. Ja, det snakker vi om en anden dag. Ja. Nu er vi fået mad og sand os. Det er rigtigt. Nå, jeg skal lige have stemplet på. Men nu tænker jeg sikkert, hvor er familien Dyrlund? Uha, hvor er de? Og hvor er vi hver? Tycho Brahe-museet. Tycho Brahe-museet. Og det var simpelthen en dansker, som der fandt en eller anden stjerne, der hed Supernova. Det er sådan en astrofysiker. Det er en kendt astrofysiker, og han har et museum, og det skal vi tjekke. Det bliver nok lidt kedeligt, men nej. Yes, lad os gå derind. Vi kører det bare lige. Så. Da-da-da-da-da-da. Det er jo sådan samme som var. Som er det nogle gange, når man... Ja, lige præcis. Der er selvfølgelig nogle gode grunde til, at jeg vil have det, ikke? Hvad siger far? Jeg siger, hey. Kan du lide museet, far? Hey. Hvad er det? Kan du lide museet? Hey. Far, kan du lide museet? Indtil nu synes jeg, det har været rigtig godt. Hej alle sammen. Det her, det er en rigtig, rigtig flot udsigt. Hej, Abba. Som I kan se, så er det her, der er gang i den. Hvad hedder I? Måns. Måns. Det er Manse. Hej, Manse. Ja. Vi ses, Manse. Ja. Det er YouTube. Ja. Og Manses kæreste. Hej, hej. Hvad siger du om Manse, far? Han var ikke stødt. Han havde ikke en god dag. Men så var det godt, vi lige gik over og opmuntrede Manse lidt. Der er nogle svenske lækre drenge. I er så flotte. I er lækre. Ja. Så lækre. Hej då. Endelig får vi en pause for Albert. Hvad siger du, far? Han nærmer rigtig meget. Ham der. Skål. Det er en årlig ferie. Skål. Det er sgu da hygge det her, hva' far? Det er morgen, og vi lige står op. Vi er rigtig trætte. Der er en ligger herinde og sover. Ja, far. Hvad er det? Du filmer ikke? Jo. Nå, hey. Hey, ja. Nu er vi klar til at... Og prøv lige ved at stå op. Og prøv lige at filme over på vores naboer der. Det var den, der larmede i går. Okay. Ja. De ser ganske uskyldte ud, men de larmer rigtig meget. Ikke filmer, hvad jeg har sagt det. Stop det der. Det er rigtig dejligt her, hva' Abbot? Vi skal hjem, og vi har haft en utrolig dejlig tur på Venen. Nej, prøv at stoppe. Vi har været på Venen nu, og vi skal til hjem. Det har været en super god tur, og jeg tror, Albert har nydt det rigtig meget. Jeg ved ikke, jeg har været sur på ham hele turen og stjålet hans kamera og alt det der. Jeg synes bare, det har været nederen, at han bare filmede hele tiden. Og selvfølgelig så må han godt filme, men altså, det er sgu da stadig irriterende, at jeg ikke må filme. Så det har jeg så tænkt mig at gøre. Hvad så, Albert? Du kan ikke bare overtage. Det er mig, der laver vlog. Altså, det er ikke dig. Hvad er med det der? Det er ikke sjovt, Albert. Oh. Albert er blevet vildt sur på mig. Det er fordi Bertram bare begyndte at vlogge i stedet for mig. Nå, det skal han ikke. Det er Superman, du. Hej, Superman. Jamen, jeg kan tage dig og spise, Albert. Det er sgu da Albert. Jeg har fundet dig, kan du? Hold nu kæft, Bertram. Øv. Far, han slapper bare af. Ja, det bliver en hyggelig båd, vi kommer på at bruge. Hej. Nu skal vi op med den her rigtig hyggelige båd. Så bliver der hygget ombord på båden, hva' Bær? Ej, vi har haft en god ferie, har vi ikke, Bær? Bær. Og Bær, han har jo prøvet at overtage bloggen lidt og lavet lidt forskelligt, så Bertram har faktisk fået den her kommentar. Hvordan kan du være så lækker, når din storebror går i lyserøde bukser? Jeg går i alle bukser. Jeg går også i blå bukser. Og flamingosko. Det var lige på et hængende hår. Vi tog simpelthen den der færge der, og vi havde kun 300 kroner, og man skulle betale 400. Så min mor, hun skulle simpelthen løbe hele vejen op i byen og finde noget at hæve. Så ham, der havde bådens kone, kom over. Det var hende, I lige så der. Hun var flink. Hun var rigtig flink. Vi cyklede videre. Ja. Så godt. Næste stop, Stockholm. Hvad, altså, jeg vil sige, du har vlogget meget. Har det været fedt, eller hvad? Jamen, vi skal til Stockholm. Jeg har virkelig tid til det her. Nu skal vi hjem og slappe af på ferie. Pokémon. Pokémon. Hej.
Hvor er Abbot? Jeg har sgu også lagt mærke til, at alle herovre, de går bare og spiller Pokémon. Vi er hjemme igen, og det er Big Mac, og vi Albert og jeg, vi deler nu. Det er god onkel Tom, der har haft med. Vi er simpelthen hjemme igen, og vi har haft en forrygende ferie. Har vi ikke, far? Jo. Vi har i hvert fald nydt den. Har vi ikke, far? Vi har cyklet. Vi har cyklet rigtig meget. Har det været god ferie, mor? Mm-hmm. Men tusind tak, fordi I så med. Husk at følge med i næste vlog. Hva? Så ses vi, og håber, I kunne lide Bertram overtog den lidt. Ja, vi ses. Woo! Husk at følge mig på Instagram, Albert Dyrlund. Snapchat, Albert Dyr. Så ses vi. Hey! Hey! Bare stå på det.